Her vil vi så forklare den første kvadratsætning. Vi har kvadratsætningen heroppe, og den måde man ligesom kan stille op på en visuel måde for at bevise det er, at man siger, man har side A og side B sammen, og dem stiller man op ved siden af hinanden. Og så har vi det jo i anden, så vi gør det 2 gange, og det vil så give et kvadrat her. Og så kan man så se ved at sætte nogle streger her, at vi siger, hvis vi har A og B, så giver det jo AB. Og vi har B og B, så giver det B i anden. Og vi har A og A, så giver det A i anden. Så på den måde kan man se, at A i anden, det passer til, den er her, og den er også der. Vi har B i anden hernede, den er også her. Og så har vi 2 AB'er, som er der. Her vil vi så forklare anden kvadratsætning. Og en kvadratsætning, den er sat op her. Og det vi så bliver nødt til at gøre, det er, at hvis vi har hele A'eren her, så bliver vi nødt til at minuser vi det med det, den længde B vil have. Og det gør så, at A vil blive mindre. Og det vil så sige, at det er A minus B. Og på den måde, man kan bevise det er, fordi at hvis vi har A'eren, den er sådan her, og den skal vi sige A plus B'eren. Den kan vi så sætte herop. Deres areal sammen minus de 2 rektangle AB'er vil så i sidste ende give det lille stykke her.